så er der monteret backrider på her, så man som med rekylen, at man har en større flade hernede og til justere sin rear back her. Så har jeg monteret skibbert her, så den her lækre bipod her, som I kan se, den kan justeres op og ned i højden her, så den lynhurtigt tilpasses. Alt efter underlaget, så kan man dreje dem her, så de har en glat side ned, eller nogle meget skarpe, der bider sig fast i underlaget. Man kan justere den fremad her, enhåndsbetjent. Man trækker ned her, og man justerer den fremad i nogle forskellige vinkler. Alt efter underlaget, så er det nemt lige at tilpasse den. Og et tryk på en knap heromme. Sådan der. Nu sidder den der. Det system, det er skidesmart. Nu har jeg fået den nye GAS bipod sat på her. Jeg har lige været hurtig på 100 meter banen. Skudt 3 skud for at være sikker på, at den skyder som den skal. Skudt 7 klik op. Så sidder den lige fuldstændig på 200 meter. Her der har jeg en 50 mm prik. Skive herude, og nu da jeg kan se, jeg har været inde og putte oplysningerne om det projektil, jeg skyder med her, Sarco Powerhead Blade, det er bare fabriksladet ammunition, og der ifølge den her, der skulle jeg 6 klik op på 200 meter, her på 300 meter, der siger den, jeg skal op på 1,5 mild, altså 15 klik. Så det prøver jeg lige 3 skud, og så ser jeg, om de sidder lavt, eller de passer. Fordi så kan jeg nemlig få justeret fuldstændig ind, og så skal jeg have lavet en, have mærket op på mit tårn her, så jeg ved præcis, når jeg er ude, jeg ved, at ud til 300-400 meter, der kan jeg lynhurtigt lige skrue om på den rigtige afstand her, under normale forhold, så er der kun vinden, man skal tage højde for. Men man kan sige, skal man skyde på lang afstand, så vil jeg ikke gøre det, hvis der er vind. Altså, men nogle gange kan chancen være der. Der kan lige være en ræv eller et eller andet ude på 200-300 meter. Hvor, hvis forholdene er perfekte, og man kan ligge ned som her med en bipod, jamen, og man har trænet med det, man ved. Man skal selvfølgelig vide, at hvordan grejt det skyder på den afstand. Fordi at så snart det går hen og bliver gætværk, så dur det ikke mere. Nå, nu prøver jeg at skyde 3 skud her på 300 meter. Alt for meget flimmer lige nu.
Sådan. Ja. Så vi kan se, det er ikke helt perfekt, men højdemæssigt 16 klik, 1,6 mil, det passer vist meget godt. Det her, det var det første skud, så vidt jeg... Ja, det er den første, der sidder hernede i 9'eren. Den er lige nogle centimeter for lavt. De to her, de sidder jo inden for, ja, 1,5 til 2 cm, og så den her, den sidder altså lige, som I kan se, der er 66 mm, så ja. Her der løsner man, når den, altså, så man kan dreje her, ikke også? Det er rigtig rart, når man skal skyde, at man kan låse den. Den løsner man bare lige en tand her, og så har vi en lille knap herom. Trykker den ind, så kan vi hive den af. Og det samme, når vi sætter den på igen, så klikker den egentlig bare på der. Sådan, nu sidder den der. Ja, så er det bare lige at låse den her, så den ikke rasler rundt. Sådan der, af med den. Det er simpelthen så nemt.